Velkommen til Danske Patienters webinar, hvordan kan brugere bidrage i projekter om AI og life science. Jeg hedder Line Riddersholm, og jeg skal være jeres moderator i dag, og jeg er chef for National Center for Brugersamarbejde, som er et center under Danske Patienter. Med det her webinar i dag, der ønsker vi at sætte fokus på vigtigheden af samarbejdet med brugere i udviklingen af AI og life science projekter. Det er et forholdsvis nyt område, og derfor er der heller ikke meget viden omkring brugerinvolvering på det område. Og derfor så har vi i dag valgt at tage udgangspunkt i et projekt, hvor National Center for Brugersamarbejde har faciliteret brugerinddragelse i og dele de erfaringer, vi har derfra. I vil have mulighed for at stille spørgsmål til oplægget i dag efter webinaret, og vi har planlagt det på den måde, så der kommer 4 korte indlæg, og så slutter vi af med en paneldebat. Det første oplæg, vi skal høre, det er fra dig, Claus Møldrup. Og Claus, han er enhedschef i data og analyse i Lægemiddelstyrelsen. Og jeg skal i den sammenhæng sige, at Lægemiddelstyrelsen har været en af samarbejdspartnerne i projektet FAIR. Og det, som Claus gerne vil sige noget om, det er, hvorfor det overhovedet er vigtigt at udvikle projekter om AI og life science. Jamen, tusind tak, og tak for, at jeg måtte komme og sige noget af det. Det er noget, der ligger tæt på mit hjerte. Det er klart, når jeg arbejder med data og dataanalyse og avanceret dataanalyse for Lægemiddelstyrelsen, så er det jo sådan noget her, som virkelig er interessant at se, hvordan man kan bruge det i en sammenhæng, og hvordan vi kan få patienternes data med i det her. Jeg vil starte med sådan en historie om en helt almindelig mand. Lad os sige, han er 55 år deromkring, og han får diagnosticeret diabetes type 2. Og når det sker i dag, så får man udskrevet et lægemiddel. Der er altid sådan et førstevalgs lægemiddel, og der går så 3 måneder, og det ender med, at han skal have et nyt lægemiddel. Det kan enten være, fordi han ikke kan tolerere lægemiddel, altså får bivirkninger. Det kan også være, at han ikke får den effekt, som lægen havde forudset med at bruge det her førstevalgs lægemiddel. Summa summarum er i hvert fald, at vi ved, at 10% af alle patienter, der starter på en ny behandling til diabetes type 2 med første valg, de stopper igen inden for 3 måneder. Og det kunne jo være dejligt, hvis vi vidste, hvem de 10% var, før de overhovedet gik i gang med behandlingen. Så de den vej igennem ville undgå at være i et behandlingsforløb, der ikke virkede, eller i værste fald for bivirkninger. Og det er egentlig essensen af det, jeg gerne vil lige kort sige om, hvordan myndighedernes perspektiv er på det her i forhold til det. Fordi den måde, vi griber det an på i dag i sundhedsvæsenet, er jo, at vi betragter patienter som et gennemsnit. Men vi er jo ikke et gennemsnit som befolkning eller patienter. Og derfor så er vi nødt til at se lidt anderledes an på de ting, vi har med at gøre. Og så kan man jo spørge sig selv, hvordan kan data og AI bruges i den sammenhæng? Ja, altså set fra myndighedsperspektivet, og Lægemiddelstyrelsen har jo til ophav at skulle sikre effektive og sikre lægemidler. Og det er jo det, der er vores primære fokus, men det er jo så også der, at vi kan gå ind og måske bruge de data, vi har til at sikre det for befolkningen. Sådan som vi gør det i dag, så er det vigtigste datatyper, vi bruger, det er jo kontrollerede undersøgelser af en eller anden art. Men når lægemidlet så kommer ud på markedet, så bliver det jo brugt på en anden måde, end det nødvendigvis sådan lige var testet indenfor. Pludselig bliver det brugt af ældre, eller det bliver brugt af nogen med andre sygdomme, eller ja, for den sags skyld bruger man dem sammen med alle mulige andre lægemidler, som man ikke havde testet det sammen med. Det vil sige, at vi får faktisk en utrolig stor mængde data om det her lægemiddel igennem de her såkaldte real-world data. Og dem skulle vi helst bruge. Og i den sammenhæng, der er Danmark faktisk en helt unik situation. Vi har nogle af de bedste og dybeste og bredeste sundhedsdata overhovedet. Men man må også bare sige, at når man har det, og vi kan følge en patient helt fra vugge til grav og se dataene sådan helt longitudinelt og se det på mange millioner patienter. Hvis man kan det, så har vi også et ansvar for at bruge det på den rigtige måde. Og det er deri, at vi ser nogle muligheder fra Lægemiddelstyrelsens side. Lad mig tage 2 eksempler. Det ene er selvfølgelig at opdage bivirkninger tidligere. Nu var der manden her på 50 år, der fik måske bivirkninger af det her førstevalgslægemiddel.
Man kunne jo forestille sig, at hvis måden vi får bivirkninger indberettet i dag, det foregår jo spontant, enten fra patienterne selv, fra lægemiddelindustrien eller fra sundhedsprofessionelle. Og så sidder vi egentlig og venter på, at der kommer flere ind. Det kunne være et nyt lægemiddel. Og når der så er nok af dem, så kan vi sige, at nu ser det faktisk ud som om, der er et mønster, nu må vi gøre noget ved det. Men med den type data, vi har i dag, og den type eller computerkraft, vi har i dag, der er vi faktisk i stand til måske gå ind og analysere på det, og finde de bivirkninger, der ikke bliver indberettet. For det er faktisk et fortal, helt ned til 1% af bivirkninger, der bliver indberettet. Og det siger sig selv, en ny bivirkning kan være svær at associere med et nyt lægemiddel, før det måske bliver kendt, og man bliver mere bevidst om det. Så vi vil jo selvfølgelig gerne være med til at sikre, at hvis vi kan se det her meget mere proaktivt, bruge AI og bruge data til at opfange signaler på bivirkninger meget tidligere, så opnår vi også at sikre patienterne meget tidligere for en eventuel bivirkning ved et nyt lægemiddel. Den anden case er det, man kunne kalde personlig medicin. Her er vi tilbage igen ved den her mand, der får type 2 diabetes og et lægemiddel. Hvis vi nu kunne bruge de 20-25 års data, vi har liggende på førstevalgsbehandlingen til diabetes type 2, og de 10%, som faktisk holder op med at bruge deres medicin. Hvis vi kunne se, om der er et mønster blandt de 10% over alle de her år, vi snakker nærmest 400.000 patienter, det kunne være, der var et mønster her, som vi kunne bruge AI og de her data til at finde frem til. Der kan være en markør, som vi måske kunne se, det er grunden til, at de stopper skyldes, det kan være, at man tager mange lægemidler i forvejen. Hvis der er en korrelation imellem, at man bruger 5 lægemidler, og hvis man bruger 5 lægemidler, så har man svært ved at tage det her lægemiddel i forvejen, jamen så står man i en situation, hvor lægen kunne sige, jeg kan se, at du tager andre lægemidler allerede. Det kan være, at vi skal undgå at tage det her lægemiddel. Vi hopper direkte videre til andenvalgspræparatet, fordi vi kan se, at 10%, eller du vil være en af de 10%, der vil stoppe inden for 3 måneder, og det gider vi egentlig ikke at bruge sundhedsvæsenets ressourcer på. Så man kan sige, færre bivirkninger, hurtigere effektiv behandling og mindre tid på medicin, der ikke hjælper, det vil være godt. Og så kan man sige, så er der nogle etiske spørgsmål forbundet med det her. Fordi når vi taler om data og AI, så begynder man tit at snakke om, hvad er risikoen så forbundet med det her. Og det er også rigtigt, det er også vigtigt. Men måske skal vi stille os et andet spørgsmål. Hvad er risikoen ved ikke at bruge den viden, vi har? Det synes jeg måske er mere interessant. For vi står altså i den her situation, hvor vi har mængder af sundhedsdata. Vi har avancerede analysemetoder, og vi kan lære af millioner af patientforløb. Så hvis vi bruger den viden rigtigt, så kan vi altså opdage de her bivirkninger tidligere. Vi kan undgå skadelige behandlinger, og vi kan måske give patienten den rigtige medicin hurtigere. Så man kan sige, at Danmark har nogle af verdens bedste sundhedsdata. Det giver os ikke bare en mulighed, men det giver os også et ansvar. Så i sidste ende, så handler det jo ikke om teknologi og data som sådan. Det handler om den patient, der undgår den alvorlige bivirkning. Det handler om, at den patient, som får den rigtige behandling så hurtigt som overhovedet muligt. Og når vi har data, der kan gøre behandlingen mere sikker for patienterne, så er spørgsmålet ikke, om vi skal bruge den, så er spørgsmålet, om vi har råd til ikke at bruge det. Så det er perspektivet fra Lægemiddelstyrelsen på det her område. Tusind tak for det, Claus. Rigtig spændende oplæg i forhold til vigtigheden af at de her projekter på det her område. Mm-hmm. Næste oplæg, det kommer fra Esben Solem. Og Esben, han er klinisk professor og overlæge på Københavns Universitet og Bispebjerg og Frederiksberg Hospital. Esben, han har været en af de andre samarbejdspartnere i FAIR, så her får vi sådan et mere forskningsperspektiv på projektet og brugersamarbejdet. Velkommen til. Mange tak, Line. Så mange tak for, at jeg får lov til at komme her og præsentere det her utroligt spændende projekt, som er i forlængelse af det, Claus lige har fortalt om. Projektet hedder FAIR, det står for Pharmacovigilance by AI Real-Time Analysis. Og det vi vil med det her projekt, det er at øge patientsikkerheden. Vi vil gerne forbedre den information, vi har om lægemidler og de bivirkninger, der er forbundet med lægemidler. Vi ved, at alle behandlinger med lægemidler har bivirkninger. Det er en naturlig ting. Vi skal bare være sikre på, at vi har den rigtige information at basere vores behandling på. Når vi har en situation, hvor en læge skal give en ny lægemiddelbehandling, så kigger man på, hvad er effekten af lægemidlet, hvad er bivirkningerne. Og hvis effekten er større end de bivirkninger, vi forventer, så er den
rationel behandling. Udfordringen er, hvad er det for en information, vi baserer vores risikovurdering i forhold til bivirkninger. Den er måske ikke, afpasset med virkeligheden. Hvis vi nu kigger lidt på nogle tal fra Danmark, hvis vi kigger over på venstre side, der har vi lidt de udfordringer, vi har i dag. I midten har vi, hvad er det her projekt FAIR vil gøre? Og til højre kan vi se, hvordan forventer vi, at i morgendagen ser ud. I dag regner vi med, at ca. 40.000 alvorlige bivirkninger er årsagen til indlæggelser i Danmark om året. Vi anslår, at ca. 1.500 dødsfald i Danmark er på grund af bivirkninger. Mange af de her kunne være undgået. Udfordringen er, at kun ca. 1%, som Claus nævnte, bliver indberettet til myndighederne, så de har ikke mere information at basere vores rådgivning på. Så de indlægssedler, som mange af os læser, de fleste gør faktisk ikke, de er fyldt med information, som måske ikke passer til den enkelte patient. Det giver selvfølgelig manglende viden om den kliniske virkelighed, den giver misvisende indlægssedler og skaber usikkerhed for både patienter og læger. Det er sådan, at en tredjedel af de patienter, som ikke starter deres medicin, gør det på grund af frygt for bivirkninger. Ikke fordi de har oplevet nogen, men fordi de har læst indlægssedlen og frygter den. Og det er også okay, men det skal være en troværdig information, som er i indlægssedlen, og det er rigtig vigtigt. Fordi manglende indtagelse af lægemidler kan påvirke livskvalitet, ligesom bivirkninger også kan gøre det. Og det kan også have betydelige samfundsøkonomiske konsekvenser. Vi vil derfor i FAIR-projektet på at gøre noget ved det her, på at forbedre den her information. Det har vi gjort ved at samle alle data fra alle danskere siden år 2000 i et sikkert computersystem på det Nationale Genomcenter, og der har vi information om blandt andet alder, køn, sygdomme, hvad for noget medicin har den enkelte dansker taget, hvad er svarene på deres blodprøver, så vi putter dem ind i en supercomputer, som vi kalder det. Og der bruger vi kunstig intelligens og nogle epidemiologiske metoder til at se, kan vi finde nogle bivirkninger, som ikke har været anerkendt før. Hvad er den reelle risiko ved de kendte bivirkninger? Og kan vi stratificere risikoen? Kan vi sige noget om, at Peter han har en højere risiko, end Astrid har for den enkelte bivirkning? Og kan vi sige noget om, at der er nogle bivirkninger, som aldrig opstår? Kan vi fjerne nogle bivirkninger fra indlægssedlen? Det vil være ret vigtigt. Og det er vigtigt også at understrege, at den her proces her, den foregår anonymiseret. Vi kan ikke genkende nogen personer i Danmark i de her datasæt. Det her projekt, som er et samarbejde mellem alle de institutioner, I kan se for neden i det her slide, det skulle gerne bringe os videre til en dag i morgen, hvor vi har en moderne og forbedret lægemiddelovervågning. Det vil sige, at Claus i Lægemiddelstyrelsen kan få et værktøj til at se, hvad er det for en mulig skade, vores borgere i Danmark bliver udsat for lige nu, og så selvfølgelig starte nogle initiativer og tiltag, som gør, at den her risiko den bliver mindre. Vi vil også nærme os det, vi kalder personlig medicin. Det vil sige, når lægen og patienten har en samtale omkring, om der skal opstartes ny medicin, så kan vi bedre fortælle patienten, hvad er det for en risiko, han eller hun bliver udsat for. Det gør jo, at tilliden til systemet øges. Det gør jo også, at lægerne også føler sig mere trygge i deres valg af behandling, og det vil også være en samfundsmæssig besparelse også i sidste ende, tror vi. Så det er en win-win. Vi er ret langt i det her projekt. Vi begynder at komme med nogle resultater nu, og det er meget lovende og super spændende. Og det er fordi, at vi i Danmark har en unik situation med alle de data, som Claus nævnte, og alle de her nye teknologiske udviklinger inden for kunstig intelligens, som vi alle sammen kender fra ChatGPT og lignende. Det har ikke været muligt at komme så langt uden patienternes og borgernes hjælp. Derfor er vi så glade for, at borgerpanelet har været med os hele vejen her og været med til at beslutte, i hvilken retning projektet skulle tage. Og beslutte også, hvad er det, der er vigtigt for borgere og patienter, når det gælder bivirkninger, så det ikke bliver kun forskeren eller lægens perspektiv, der bestemmer retningen og resultaterne, og hvordan vi kommunikerer resultaterne i sidste ende. Så derfor er jeg meget stolt og glad over at være med i det her projekt, og det gode samarbejde med Danske Patienter og Center for Brugerinddragelse samarbejde. Mm. Tusind tak, Esben, for at introducere os til FAIR-projektet. Og vi kommer til at se dig igen i paneldebatten, hvor vi også kommer til at høre lidt mere, tror jeg, omkring det her med, hvordan de her brugerperspektiver, de har sat sig i dig som forsker, og hvordan du har oplevet det. Tusind tak. Selv tak.
Den næste oplægsholder, der kommer på nu her, det er Annemette Lundmark Jensen, og hun er projektleder i Nationalt Center for Brugersamarbejde, og hun har været projektleder på FAIR-projektet og har været den, der har ledet og faciliteret den brugerdragende indsats i FAIR-projektet. Og Annemette, hun vil i sit oplæg komme med noget inspiration til, hvordan man kan samarbejde med brugere i projekter om life science og AI med udgangspunkt i erfaringerne fra FAIR. Værsgo, Annemette. Ja, tak for det, Line. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til, fordi det har været rigtig spændende at være med i de her 3 år og gøre os erfaringer inden for det her felt. Jeg har drevet den brugerinddragende indsats, men det har jeg gjort sammen med Tine, min gode kollega, som I skal høre lige om lidt. Og det, som du sagde, med udgangspunkt i de erfaringer, jeg kommer med nogle eksempler her i dag. Allerførst så vil jeg lige sådan, hvad er det, vi snakker om, når vi taler om brugere, og når vi taler om brugersamarbejde. Det er sådan, at i Nationalt Center for Brugersamarbejde, der definerer vi brugere som patienter, pårørende og borgere. Det vil sige, det er dem, vi kalder de end users, dem som projektet, i det her tilfælde FAIR, i sidste ende skal komme til gode. De sundhedsprofessionelle er selvfølgelig også, brugere af mange af de systemer, der udvikles, men det er ikke dem, vi taler om her. Når vi så taler om brugersamarbejde, så er det sådan, at handler det om, at vi inviterer brugere ind i et samarbejde med et projektteam, med henblik på at få udnyttet brugernes perspektiver, for at brugernes perspektiver bidrager til at forme og kvalificere projektet. Og på den måde får brugerne så indflydelse på det, der udvikles i de her projekter. Og det er det, vi har gjort i FAIR. Brugersamarbejde kan foregå på forskellige niveauer, og her kan I se 3. Det øverste niveau, det strategiske niveau, det er der, hvor brugere bidrager i for eksempel et forskningsråd eller andre råd, men i et forskningsråd, hvor de kan være med til at udvikle forskningsstrategier. Og det, de bidrager med her, det er sådan det mere brede patient-pårørende perspektiv ind her, ja. Hvis vi så kigger på det nederste niveau, det sygdomsspecifikke niveau, det er der, hvor brugere inviteres ind til at bidrage i et projekt, der handler om måske en bestemt sygdom. Og det, de bidrager med her, det er viden om og erfaringer med et levet liv med den sygdom. Hvis vi så kigger på det midterste niveau, som er det, der er kommet til her med i den her tid, hvor der er så mange projekter, der er mere komplekse, og der handler om life science og AI, og det vi taler om i dag, så kan man sige, hvad er det så, brugere kan bidrage med i den slags projekter? Det var i hvert fald et spørgsmål, jeg stillede mig selv her for 3 år siden, da jeg blev bedt om at være projektleder på det her, den brugerinddragende indsats i FAIR. Altså, hvad er det så, de bidrager med, når det ikke handler om en bestemt sygdom, eller det ikke handler om at udvikle en strategi? Og det vi kan se, det vi har lært i FAIR, at brugerne særligt har bidraget med, det er i virkeligheden at komme med deres perspektiver på det, vi kan kalde de store spørgsmål. Altså spørgsmål, der handler om etik, om tillid, om prioriteringer og kommunikation. Det er det, de særligt har bidraget med, og det er det, jeg tænker, de særligt kan bidrage med i denne her slags projekter. I FAIR der nedsatte vi et brugerpanel. De startede med at være 13, og nu har FAIR løbet over 3 år, så nogen faldt fra undervejs, og de sluttede med at være 8. Vi ønskede at rekruttere sådan efter at få en bred sammensætning i det her brugerpanel. Vi ønskede, at der skulle være spredning, både i forhold til køn, alder, uddannelsesniveau og hvor de boede hen i landet. Det fik vi også. Vi ønskede, at nogen havde erfaring med sygdom, og nogen ikke havde det. Vi ønskede, at nogen havde erfaring med bivirkninger, og nogen ikke havde det. Vi ønskede også, at nogen var medlemmer af patientforeninger, og nogen ikke var det. Og så havde vi noget af det, vi synes, der var ret vigtigt, da vi rekrutterede, det var at få sådan en spredning i forhold til brugerpanelets
grad af tillid til sundhedsvæsenets, hvordan de behandler og tager sig af deres data. Så det var noget, vi spurgte dem om indledningsvis på en skala fra 0 til 10. Hvor stor tillid har du til sundhedsvæsenets brug af dine data i dag? På den måde fik vi faktisk et ret bredt sammensat brugerpanel, der har bidraget med nogle meget forskellige perspektiver, og det var det, vi gerne ville. Vi ville gerne have, at projektet blev beriget med flere forskellige perspektiver. På den her slide, der kan I se, hvor og i hvad brugerne har været inddraget i FAIR gennem de her sidste 3 år. Vi har i alt holdt 5 workshops, hvor brugerpanel og projektteamet har været samlet. Og det, de her workshops har handlet om, det har blandt andet været tillid til projektet. Altså, hvad skal der til, for at man som borger har tillid til et projekt som FAIR, som bruger mine sundhedsdata? Så havde vi en workshop, der handlede om, hvad er det for nogle principper, man skal prioritere efter, når man nu skal beslutte og vælge, hvad det er for nogle hypoteser på mulige sammenhænge, som både Claus og Esben snakkede om. Når de skal testes, så kan man ikke teste dem alle. Hvad for nogle skal vi så vælge? Så har vi haft en workshop, der handlede om samarbejde med industrien. Hvad skal der til for at tillid der? Og vi har haft 2 workshops, der handlede om kommunikation. Den ene om, hvordan kan man kommunikere om FAIR til omverdenen, og hvordan den anden har handlet om, hvordan kommunikerer man så om de resultater, der kommer frem. Der er blevet skrevet nogle notater fra hver workshop. De har været rigtig vigtige i forhold til at kunne ligesom fastholde brugernes perspektiv, så det også ligesom kan hjælpe med til, at det bliver anvendt i den videre proces. Og det har både brugere og projektteam også været med til og haft indflydelse på de her notater. Brugerpanelet har så derudover, vil jeg sige, været med til at udvikle nogle værktøjer, som er med i en publikation, der udkommer på torsdag. Det hører I mere om lidt. Nogle af brugerne har også været med i nye projektansøgninger, og så har flere af dem været med til at holde oplæg om FAIR i flere forskellige sammenhænge. En af dem, det er Gert, som I skal høre lige om lidt. Med de erfaringer, vi har gjort os, så har vi altså lavet en model for, hvordan vi synes, man godt kan samarbejde med brugere i projekter om life science og AI. Det er en model, vi synes, der har været særlig velegnet til i det her projekt. Og som I kan se, så består modellen af 3 parallelle spor. Det midterste spor, det er der, hvor samarbejdet sådan i virkeligheden foregår. Det er der, hvor vi har holdt workshops. Det er der, hvor notaterne er blevet til. Og det er der, hvor altså, samarbejdet har været, hvor projektteam og brugerpanelet har været samlet. Så er der de andre 2 spor. Det er det øverste spor, det er et spor, der handler om, det er der, hvor vi har haft separate møder med brugerpanelet. Og det nederste spor, det er der, hvor vi har haft separate møder med projektteamet. Vi, det er altså Tine og mig. Det har været nogle forberedende møder, og det har været nogle opfølgende møder. Forberedelse med projektteamet, det har særligt handlet om det her med, hvad er det for spørgsmål, I gerne vil stille brugerpanelet og diskutere med dem til de næste workshops, sådan at det giver mening for jer, og de på den måde er med til at kvalificere projektet. Og med brugerpanelet, der har det blandt andet handlet sådan noget med, hvad har I brug for særlig viden for at kunne blive klædt på til den næste workshop. Et af dem, et eksempel kunne være, at de havde brug for at få viden om, hvordan man i dag overvåger lægemiddelbivirkninger og indberetter lægemiddelbivirkninger. Så er der også opfølgende møder på begge spor der. Så det er en model, den kan helt sikkert også bruges i andre projekter, men vi vil bare sige, at vi har fundet den særdeles anvendelig i et projekt, hvor det netop handler om at skulle diskutere de store spørgsmål. Så det var det. Tusind tak, Annemette, for at give et indblik i, hvordan brugersamarbejdet kan se ud i sådan et stort og komplekst projekt, som FAIR har været. Den næste oplægsholder, det er Tine Rosenthal Johansen. Og Tine er kollega med Annemette, er også projektleder i National Center for Brugersamarbejde, og har sammen med Annemette faciliteret den brugerdrevne indsats i projektet, og har også haft et stort ansvar ind i evalueringen af FAIR og den brugerdrevne indsats. Og noget af det, du vil komme ind på i dit oplæg, det er hvor vi kommer ind på nogle af de her evalueringsperspektiver på, hvad
der siger noget om, hvad brugere kan bidrage med i de her projekter om AI og life science. Ja. Jamen, tusind tak for ordet, og tak for at få lov at fortælle lidt om den her evaluering. Fordi noget af det, som jeg har bidraget med i projektet, det er blandt andet at evaluere, hvad er det egentlig, brugere bidrager med i de her projekter om AI og life science, eller hvad har de særligt bidraget med i FAIR. Og en af de måder, vi har kigget på det på, det har blandt andet været at undersøge de her aha-oplevelser. Altså, hvad er det, der konkret sker i dialogen mellem brugerpanelet på den ene side, forskere og myndigheder? Og det har vi egentlig gjort ved, at vi efter hver workshop har delt nogle spørgeskemaer ud, hvor vi har sagt, hvad har du særligt lagt mærke til? Hvad har du særligt hæftet dig ved? Hvad har gjort indtryk? Og så har vi efter det her brugersamarbejde i slutningen af projektet, så har vi så lavet nogle opfølgende interviews, hvor vi har prøvet at finde ud af, hvad er det så, det har bidraget til? Er man blevet inspireret, eller har det egentlig også fået en betydning ind i projektet? Og det er noget af det, jeg vil prøve at trække frem. Jeg har blandt andet taget 2 cases med omkring de her aha-oplevelser, for at give sådan et helt konkret billede af, hvad er det egentlig, dialogen flytter. Og den første case, jeg har taget med, den hedder Sikkerhed mod formålsforskydning er vigtig for brugernes tillid. Og der er et citat her fra en projektdeltager, der siger, rigtig gode refleksioner fra panelet på et højt niveau. Diskussionen om formålsforskydning og politisk indblanding var meget interessant og et nyt perspektiv for mig. Og grunden til, at jeg har taget den her case med, det var fordi noget af det, som brugerpanelet var rigtig optaget af og fyldte rigtig meget i de første workshops, det var det her med formålsforskydning. At man havde egentlig tillid til projektet og den hensigt, som projektet havde. Men hvad det at sammenkøre data på denne her måde, hvad havde det egentlig af konsekvenser på sigt? Hvad kunne det også betyde politisk? Og hvordan kunne man lave nogle hegnspæle mod det? Og det var bare nogle drøftelser, som blev enormt vigtige for brugerne i forhold til at skabe tillid til projektet. Og der fik projektdeltagerne øjnene op for, at det var faktisk også noget, der var enormt vigtigt at kommunikere ud omkring, for os uden for projektet at kunne skabe opbakning og tillid til projektet. Og den anden case fra en aha-oplevelse, jeg også lige har taget med, den hedder Alvorlighed er ikke det eneste, der tæller. Fordi som Anne-Mette allerede var inde på, så når man laver de her datasamkøringer, så kan der komme 55.000 hypoteser, og det er jo umuligt inden for rammerne af projektet at nå at undersøge dem alle sammen. Så forskerne var selvfølgelig interesserede i, hvordan skulle de prioritere analytisk, og inden for forskning, så er der sådan begreber omkring alvorlighed og hyppighed, og det er jo selvfølgelig rigtig vigtige kriterier. Men som en bruger, som der var en forsker, der hæftede sig ved, en af brugerne sagde, at hun kunne leve med rigtig svære bivirkninger, hvis medicinen øgede hendes livskvalitet, og der ikke var alternativer. Men hun fremhævede, at mindre bivirkninger også var alvorlige, hvis de giver store gener i hverdagen. Og det var faktisk ret vigtigt for forskerne, og en sådan ret vigtig erkendelse at sige, jamen de her hverdagsgener er ikke nødvendigvis nogen, der bliver fanget i vores sådan, hyppigheds- og alvorlighedsbegreber, men de er ret vigtige også at prioritere. Så det er noget af det, som der blev fokus på analytisk også. Så man kan sige, når vi kigger på tværs af de her aha-oplevelser, hvad er det så, det at have brugerne så tæt ind i projektet faktisk har bidraget med? Og vi kan se, at noget af det, der har været rigtig vigtigt, det er, at det har skabt et systematisk og fælles forankret brugerperspektiv i ledelsen. Så det, at projektledelsen ligesom har været en del af de her workshops, har også gjort, at det er blevet en måde at tale om projektet, og at brugerperspektivet er blevet sådan en naturlig del af det at skulle tage beslutninger ind i projektet. Så har det givet en udvidet forståelse af, hvad er egentlig konsekvenserne af den forskning, vi laver i forhold til de mennesker, som den er til for. Og hvordan får vi det så, vores analyser også målrettet, så det, der er vigtigt for patienter og pårørende, også bliver en del af det, der bliver favnet i analyserne. Så har der i projektet, fordi der har været de her workshops, været en masse etiske refleksioner og diskussioner, blandt andet om formålsforskydning og tillid. Så det er noget af det, der har fyldt rigtig meget, og som også begynder at fylde meget i den kommunikation, der er om projektet, fordi det går op for forskerne, hvad er faktisk vigtigt at få fortalt omkring projektet. Så har brugerne også været med til at lave nogle nye redskaber og værktøjer. De kommer i den publikation, som Anne-Mette lige kort fortalte om. Men blandt andet det her med, hvordan kan man i sådan nogle AI- og life science-projekter tage nogle etiske diskussioner allerede tidligt i projektet, fordi der er rigtig mange interesser på spil, når man både har kommercielle parter, man har forskere, som også har egne interesser, man har brugere med egne interesser, og man har myndigheder. Så hvordan kan man få tydeliggjort de interesser, både for sig selv i projektet og for omverdenen? Og så det her med også et værktøj, de har været med til at lave omkring, hvordan kan man kommunikere. Fordi nogle patienter og pårørende har brug for meget let information i et meget let tilgængeligt sprog, hvor andre kan føle sig talt ned til, eller at man skjuler noget, hvis ikke den mere komplekse forklaring også er til stede. Og så til sidst har de været med til at udvikle nye forskningsspørgsmål og fondsansøgninger.
Lige en sidste slide. Der er masser af tid, Okay. så du skal bare tage dig. I det her materiale i evalueringen, nemlig så noget af det, der også dukkede op, da vi sad og lavede evalueringen, det var, at der faktisk var nogle forudsætninger for, at det her samarbejde havde kunne finde sted. At det var ligesom ikke nok, at vi bare havde inviteret et brugerpanel med og skabt rammerne for nogle workshops, men der var ligesom nogle andre ting, som også gjorde sig gældende. Det første, det var det her med gode rammer, at det var ret velstruktureret. Blandt andet den model, Anne-Mette, hun fremlagde lige før. Så noget andet, der også bliver fremhævet i materialet, det er faktisk det her med, at det ikke er forskerne selv, der står for faciliteringen. At man som forsker ikke også har ansvaret for, at dialogen når et bestemt sted hen, at brugerne har det godt, at alle er til stede, men man kan ligesom slappe af og være i dialogen. Og nogle gange så blev der også fastholdt et fokus, selvom forskerne måske mente, det var ikke helt så relevant for projektet, men de blev ligesom tvunget til at blive ved med at lytte, og så kom der også nogle nye erkendelser frem. Så for brugerne var det også ret vigtigt i forhold til det her samarbejde, den her opfølgning, vi lavede i notater. At man ligesom kunne sige, at det er ikke sikkert, at de tager alt det, vi som brugere siger med i projektet, men vores stemme er ligesom skrevet ned, og man kan gå tilbage og finde, at det var faktisk det her, der var vigtigt for brugerne. Så for dem var det ligesom et værn mod pseudo-involvering, kan man sige. Så noget af det, som vi også havde ret gode erfaringer med i projektet, det var den her kombination af brugersamarbejde og afdækning. Fordi når man har et brugerpanel, så er de jo ikke repræsentative. Som Anne-Mette var inde på, så var der mange overvejelser omkring, hvordan kunne vi lave en bred sammensætning, hvad er det for perspektiver, der er vigtige at få med, men de bliver jo en del af et samarbejde inde i en proces. Så det brugerne kan hjælpe med, det er at pege på blinde vinkler, eller noget, man mangler viden omkring. Og det forskerne så kan gøre, det er, at de kan gribe det og sige, hov, der er faktisk noget, vi bliver nødt til at afdække her, som er vigtigt for, hvor skal projektet hen. Og et helt konkret eksempel, det var i forhold til tillid. Fordi noget af det brugerne, som vi var inde på, var meget optaget af, så var det her med formålsforskydning. Og hvordan er der sikkerhed mod vores data, når vi begynder at snakke AI. Og det var noget, nogle kvalitative forskere så greb og sagde, det blev faktisk nødt til at gå ud og undersøge, hvordan ser det egentlig ud, hvis vi kigger på det mere bredt set og lave nogle studier af det. Så på den måde bidrager de til de her videnshuller, som var vigtige at få afdækket. Så noget af det, som også har været rigtig vigtigt for, at det her samarbejde har været så meningsfuldt, som det viser sig i evalueringen, det er det her med kontinuitet og relationer. At man kan ikke bare skifte patienter ud fra workshops til workshops. Det er faktisk rigtig vigtigt, at man lærer hinanden at kende over tid. For det kan være svært som patient at skulle sige en professor imod, eller stille et kritisk spørgsmål til en professor. Så det her med, at man har lært hinanden at kende, og har en tillid til, hvorfor hinanden er her, og hinanden vil projektet det godt. Og så det sidste, som også er et parametre, der dukker op, det er det her med, altså selvfølgelig et ligeværdigt og respektfuldt samarbejde, men også nogle ret klare roller. At det kan godt være, at man som brugerrepræsentant for eksempel har en tidligere erfaring med sundhedsvæsenet, fordi man også har arbejdet der, eller man på anden måde har noget faglig viden. Men det er ret vigtigt, når man sidder i sådan et brugerpanel, at det, man bringer i spil, det er sin viden som patient eller pårørende, eller for andre patienter og pårørende. Og det kræver også, at man er ordentligt klædt på, og der er nogle gode forventningsafstemninger i opstarten af projektet. Og så her til sidst, så har jeg egentlig bare taget et citat med fra en myndighed, fordi jeg synes egentlig, det favner rigtig godt. Hvad er det, et brugersamarbejde kan, og hvorfor er det mere end bare interessant håndtering, men rent faktisk et reelt samarbejde? Og som der bliver sagt, jamen når vi taler med brugerpanelet, så er de vores samvittighed. Vi bliver hele tiden mindet om at have fokus på patienter og pårørende og værdien for dem. Ja, tusind tak. Tusind tak, Tine, og rigtig godt citat at slutte af med. Og tak til dig, fordi du vil komme med eksempler på, hvad det er, brugerne helt konkret kan bidrage med af perspektiver ind i sådan et projekt som FAIR. Og jeg må vel gerne sige, at Anne-Mette og dig, hvis man nu sidder her bagefter og har nogle spørgsmål, eller sidder med et lignende projekt og tænker, at vi kunne godt bruge lidt sparring, eller har nogle spørgsmål til noget af det, så er de meget velkommen til at kontakte jer. Og der kommer også en mailadresse på det sidste slide, hvor man kan se, hvordan man får fat i jer. Og så er det også noget med, at du nævnte, at evalueringen kommer ud i en publikation, ikke? Hvis man har lyst til at dykke mere ned i det. Ja, både evalueringen kommer ud, og så den publikation med værktøjer, som vi har udviklet også på baggrund af projektet, bliver sendt ud sammen med slides. Yes. Tak for det, Tine. Nu skifter vi over til et lidt andet format, fordi nu går vi over til en paneldebat. Og der kommer Esben kommer på, som vi har mødt
tidligere, og i den her paneldebat, der repræsenterer han et forskerperspektiv. Så har vi også inviteret Morten Frejl, som er direktør for Danske Patienter, som i den her sammenhæng repræsenterer sådan et bredere brugerperspektiv. Og så skal vi også introducere til Gert Poulsen, som har været en del af brugerpanelet i FAIR, men sideløbende er han også næstformand i Dansk Myelomatoseforening og deltager. Velkommen til. Tak skal du have. Og deltager her i debatten med et brugerperspektiv. Velkommen til jer alle tre. Tak. Tak. Det kan være, du skal lidt længere herover. Ikke? Sådan der. Jeg kunne godt tænke mig at tale med dig først, Gert, og lige høre dig. Nu har du siddet med i det her brugerpanel, og vi har hørt en masse fra forskellige mennesker om, hvad det her brugerpanel det har bidraget med. Og jeg kunne godt tænke mig at høre fra dig, hvad synes du har været det vigtigste at bære ind i det her projekt som en del af brugerpanelet? At når man er patientrepræsentant, så går man jo efter at få så meget tryghed og så god information. Og den her tryghed, det handler både om data, det handler også om de informationer, man får. En af de ting, som har været med til at give en tryghed, det er en glimrende tilrettelæggelse at sige, vi kom, og der var forberedt, og man kunne læse sig til noget. Og de debatter, vi har haft, det har man følt, det var ligeværdigt. Man starter selvfølgelig lidt forsigtigt, men efterhånden så får man nogle ting, hvor man ligesom markerer hver sin stykke og finder nogle retninger sammen. Så det har været meget konstruktivt. Ja, det er vi glade for at høre. Esben, nu kunne jeg godt tænke mig at skifte over til et forskningsperspektiv, og det her med, du har siddet som forsker med ansvaret for det her store projekt, og så var det her med at få brugerpanelet godt integreret. Når du nu kigger sådan bagudskuende, hvad var de vigtigste aha-oplevelser, så du fik med dig der fra brugerpanelet? Jeg vil faktisk sige, at der er 3 aha-oplevelser fra det. Den første er lidt pinlig, fordi at da vi startede det her projekt, og jeg snakkede med Anne-Mette om det, så troede jeg ikke på, at patientinddragelse, patientinvolvering vil give noget værdi til projektet. Ja, det er lidt pinligt at sige i dag, fordi det må jeg simpelthen æde i mig. Fordi jeg har kunnet mærke og føle og bevise, at patientinvolveringen og brugerpanelets bidrag til projektet har været enorm. Altså virkelig. Og i den proces har det været rigtig vigtigt, som Gert også siger, den her tryghed, som I har været med til at skabe. Det at en ting er, at det kan være udfordrende for Gert at tale med en professor, men det er også udfordrende for mig som professor at tale med patienter, fordi jeg er også meget varsom på, hvad skal jeg sige, hvad må jeg sige, hvad må jeg ikke sige, og hvordan sikrer jeg, at det bliver en god oplevelse og en win-win for os alle sammen. Og så kan jeg huske, om det var dig, Gert, men den tredje aha-oplevelse, det var, at i forbindelse med, at jeg har arbejdet med lægemiddelsikkerhed og bivirkning gennem mange år, og jeg har hele tiden tænkt, når vi skal kigge på, hvad er det, der gør, at patienter bliver indlagt, hvad er det, der gør, at de bliver meget syge, og de dør osv., så blev der sagt, at de var lidt bange for, at vi finder flere bivirkninger, fordi så kan det være en behandling, som faktisk er meget effektiv for den enkelte patient, lige pludselig bliver taget fra den patient. Og det havde jeg faktisk aldrig tænkt over. Så det gør jo, at jeg nu tænker mig en ekstra gang, når vi designer projekter for at sikre, at vi ikke fratager god behandling ved at skabe frygt for lægemidler. Ikke? Ja. Det er en god pointe. Tak for det. Morten, videre til dig, og lige prøv for at løfte os lidt op over det her enkelte projekt, og ligesom tale om, ligesom vi indledte med at sige, det her med life science og AI, det er jo noget, der er i hastig udvikling, og det her med, hvorfor er det brugerperspektivet bredt set er så vigtigt at få ind i den udvikling? Altså, vi ved jo, at i dag, det tror jeg også, vi fik at vide fra starten, at der er stor tillid blandt borgere og blandt brugere til sundhedsvæsenet, til forskerne. Man vil gerne stille sine data til rådighed for forskning og udvikling. Men det er jo ikke noget, vi skal tage som en selvfølge. Og jo mere vi får udvikling af ny teknologi, innovation i samfundet, i sundhedsvæsenet,
jo mere vi bruger data, jo større risiko er der også for, at vi hele tiden går på grænsen i forhold til, kan borgerne stadigvæk være trygge ved den udvikling, der er? Gavner det, man laver overhovedet borgerne, eller hvad gør man det her for? Meget af det her samarbejde er jo privat-offentligt samarbejde, og det skal der til, det er helt nødvendigt. Men hvad siger brugerne i virkeligheden til, at private virksomheder er med i forhold til den her udvikling, og hvordan sikrer vi os, at det stadigvæk er patienternes perspektiv, der er tilgodeset i den her udvikling? Så der er meget på spil, både i forhold til at kvalificere projektet, altså at gøre det målrettet, at sikre, at det rent faktisk imødekommer patienternes behov, men også sikre, at der fortsat i samfundet er tillid til den her udvikling, og at man faktisk gerne vil lægge sin data til rådighed, så vi kan få adgang til nye behandlinger. Så det er derfor, det er så vigtigt hele tiden at have brugerne med ligeværdigt i dialogen, at man lytter til de forskellige perspektiver, og selvfølgelig først og fremmest patienternes perspektiv. Ja. Jeg synes, det er en rigtig vigtig point, du kommer med, Morten, i forhold til den teknologiske udvikling, vi ser i dag, som jo er milevis foran det, vi som enkeltpersoner kan overskue. Og her har vi en forpligtelse til at sikre, at de kommercielle interesser, der er på sundhedsområdet, ikke går ud over patienternes ve og vel. At det bliver en win-win. Ja. Og det er vores ansvar at sørge for det. Ja. Og der er ikke nok med, at vi skal sikre, at den teknologi, der kommer, er god, sikker, gennemsigtig osv. Men vi skal også, som Claus sagde i starten, hvad er alternativet? Hvad hvis vi ikke gør det, og der er en mulighed for, at sundhedsvæsenet, patienterne kan få en bedre hverdag? Og den er svær at analysere. Ja, lige præcis, og det er derfor, hvor ligger balancerne hele tiden? Hvad er det, der rent faktisk skaber den tryghed i udviklingen? Det er det, vi hele tiden skal have fokus på. Og når man så sætter myndigheder, forskere, virksomheder og patienter sammen i samme rum, og med netop lige præcis facilitere inddragelsen, at man lytter til hinandens perspektiver, så er det jo, man finder ud af, at vi vil jo sådan set gerne det samme, men det kan være, at vi i tale sætter det på forskellige måder, eller vi skaber måske nogle billeder ude i offentligheden, som ikke var tilsigtet. Ved at lytte til hinanden, så får vi faktisk skabt den tryghed og tillid, så vi kan få de nye behandlinger også i fremtiden, og det er derfor, det er så vigtigt. Ja. Gert, havde du en kommentar? Ja, det har jeg. Ja. Så når man starter som patientrepræsentant i det her projekt, så er det lidt svært at gennemskue det. Ja. Så hvad kan det ikke rent faktisk, det her? Så jo længere man kommer med igennem de her dialoger omkring sikkerhed og med data, og man ikke forærer familien noget, og man ikke bare solgte alle dataene til en eller anden industrivirksomhed eller noget, så begynder man så også at lytte til, hvordan gør vi egentlig i dag? Ja, så er det manuelt, så er det afhængigt af læge Peter Jensen eller en anden, har kræfter og overskud til at indberette de her bivirkninger. Og så kom jeg lynhurtigt frem til, at det her det er jo meget mere sikkert, for det kommer automatisk. Det har jo noget med ekstra overskud og have tid og kræfter i sundhedsvæsenet til at få indrapporteret bivirkninger. Så for at være beskæftiget, så bliver man begejstret. Ja. Jeg kunne godt tænke mig lige at blive ved dig, Gert, i forhold til, du har nævnt flere gange det her med faciliteringen og også samarbejdet med nogen, der ligesom kunne, og du var også lidt inde på det, Esben, det her med, at det kan være svært lige at finde hinanden i forhold til at være bruger og være forsker, og hvordan er det egentlig, at det bliver faciliteret godt. Kan du sige lidt om... Ja, det kan jeg godt. For det første, så er det oplæg, man får til noget. Og så at man arbejder i grupper sammen, og skal mødes sammen, og blive enige om nogle ting. Det hjælper. Det første møde, der er det sådan lidt famlende for alle parter. Men efterhånden, som man opdager, at vi kan også tale sammen på ligeværdig måde, så når man, så man kan sige, når man når til workshop 2 eller 3, så begynder det rigtigt at løsne, så begynder det rigtigt at komme resultater. Det første, det var sådan lidt forsigtig føling. Ja, og i den proces synes jeg, det har været ret øjenåbnet, hvordan vi har udviklet vores forhold. At fra at gå fra en borger, patient, forsker, etiker, hvem der nu ellers var med i projektet, til at vi sidder der som mennesker. Ja. Altså at lige pludselig deler vi ting på lige niveau. Og det starter en anden type debat, hvor det er mere det menneskelige i det, og ikke det rent datatekniske, forskningstekniske, der betyder noget. Ja. Men det er vel også lidt tilbage til det, Tine sagde, det her med, at der var altså et gennemgående brugerpanel, at man ligesom også lærte hinanden at kende, der var nogle relationer og nogle hjørner, der blev slippet af undervejs, så det bliver nemmere også at have dialogen, kunne jeg forestille mig.
helt sikkert. Ja, og det er jo i virkeligheden det, at vi ofte diskuterer det, at der er et gennemgående brugerpanel. Bliver de så ikke bare sådan nogle professionelle, der bare taler forskernes sprog? Men det er jo netop det, vi er der jo ikke for at finde ud af, hvor mange procent af patienterne, der mener sådan og sådan. Man er der for at blive udfordret på nye perspektiver. Det er altså patienterne, der lever med sygdommen. Så det, at det er de samme brugere hen ad vejen, man skal bare vide, hvad det er, man kan bruge brugerpanelet til. Så er det faktisk en kæmpe styrke, netop som det også blev sagt tidligere, at det er de samme kan man sige, patienter, der er der. Og så er det jo vigtigt, når man så sammensætter panelet netop, at det afspejler forskellige holdninger. Vi ved generelt set blandt befolkningen, er der måske mere fokus på datasikkerhed, mens patienter, de er måske mere, især hvis man har en alvorlig sygdom, mere villige til at bare sige, mine data skal bruges. Og vi har brug for alle perspektiver, fordi vi skal ud, når resultaterne af de her projekter kommer ud, så har vi jo brug for at kommunikere til både befolkningen, til patienter, til pårørende, til alle. Og derfor er det jo vigtigt, at vi får de forskellige perspektiver med. Yes. Ja, og det er også vigtigt at understrege, at det her, det kommer ikke gratis. Altså nu var vi i det her projekt så heldige at få en bevilling fra Innovationsfonden, som gjorde, at vi kunne starte det her samarbejde på et helt andet grundlag. Og det er måske noget, vi kan opfordre politikere, fonde og afsætte flere midler til, at der kan skabes det her rum til at stille de irriterende spørgsmål, skabe de relationer, som gør, at forskning faktisk får et kvalitetsspring, og i sidste ende bedre patientbehandling. Og det tror jeg, det er vigtigt at understrege, at når borgerpanelet sidder sammen med forskningsgruppen, så ligger der mange timers arbejde inden dag. Ja, præcis. Esben, jeg kunne godt tænke mig at høre sådan lidt i, nu har du fået nogle erfaringer her med FAIR og så videre. Hvilken betydning har de erfaringer, du har haft her gennem de seneste 3 år, haft for din fremtidige forskningspraksis? Er der noget, hvor du tænker, det tager jeg med mig videre, eller breder ud til dine kollegaer? Eller? Ja, og det er på flere plan. På det mere personlige plan, så tænker jeg meget mere borgerperspektivet nu, end jeg gjorde tidligere. Meget mere, og jeg kan slet ikke forstå, at jeg ikke har gjort det tidligere. Jeg kan slet ikke forstå, at vi ikke har vores slutbrugere med i alle forskningsprojekter fra start af. Hvilket man jo gør i alle andre brancher. Man kan ikke forestille sig en ny iPhone, som ikke er blevet testet på brugerne, før den kommer på markedet. Det er det første. Det andet er, at jeg prædiker danske patienters arbejde, hvor end jeg går, fordi det er så vigtigt og så givende. Og ikke nødvendigvis, at alle skal have et så professionelt brugerpanel, som vi har, men at man har de tanker og har de dialoger og de overvejelser, som er forbundet med, at det er borgerne, vi arbejder for. Og det tredje, det er, at jeg i alle mine projekter, efter vi startede FAIR, nu har dedikeret midler til brugerinddragelse og brugerinvolvering, ikke mindst. Ikke? Så de er med til at forme projektet og med til at vise retning for projektet. Det er ikke nemt, men det er så vigtigt, for mig i hvert fald. Jamen, i virkeligheden, og en af de vigtige ting er jo, som Esben var inde på, at i alle andre sammenhænge, brugerne er jo med til at teste løsninger. Men her er det jo netop helt fra start til at definere også, hvad er det for nogle prioriteter, hvad er det vi overhovedet skal arbejde med, hvad er det vi skal undersøge. Og der er jo selv fuldt projektet også faktisk fået nye perspektiver ind, som jeg heller ikke tænkte på, og som jeg ved forskerne heller ikke tænkte på, da man skulle arbejde med det her. Hvad er det for nogle bivirkninger, vi skal starte med at fokusere på? I var inde på det her med, at vi skal passe på med at fokusere på noget, der måske kan risikere at fratage en behandling. Det er i hvert fald noget af det, patienterne er bange for. Men forskerne var måske også meget optaget af alvorlige bivirkninger, altså ved alvorlig sygdom. Men der er jo også det at leve med sygdommen, som er vigtigt. Men patienterne var jo også inde på det her med, at hvis der nu ikke er nogen valgmuligheder, er vi så overhovedet interesseret i, at man forsker en masse og finder nye bivirkninger, som i virkeligheden kan gøre mig mere syg? Skulle vi hellere fokusere på at undersøge bivirkninger der, hvor der faktisk er nogle alternativer, for eksempel 2 forskellige slags medicin, man så kan tage afhængig af bivirkningsprofilerne. Så det var også noget af det, der kom frem. Hvad er det overhovedet, vi skal vægte? Hvor man umiddelbart vil tænke, at vi skal selvfølgelig vægte alvorlige bivirkninger ved en alvorlig sygdom, men det kan altså være meget andet. Så det er ikke alene at have brugerne med til at teste løsningerne i sidste ende. Det er også være med til helt fra starten, når vi skal danne hypoteser, når man skal tage at sætte prioriteter for indsatsen. Hvad er det i virkeligheden, der er vigtigt, at vi arbejder med? Ja, der vil jeg gerne supplere med yderligere med det, vi har fået fra borgerpanelet også. Hvad er det for nogle bivirkninger, vi skal fokusere på? Fordi de alvorlige, de er heldigvis
heldigvis meget sjældne. Og det sker jo ikke, for den almindelige dansker oplever ikke en alvorlig bivirkning, men de oplever de andre typer bivirkninger. Hvis der er en 20% risiko for at få kvalme ved et smertestillende lægemiddel, det er noget, der kan være ret invaliderende, kan gøre, at man ikke kan sove, man kan ikke lege med sine børnebørn, man kan måske ikke gå på arbejde. Og det er jo der, vi skal sætte meget mere af vores fokus på. Dem vi som læger og forskere kalder for måske mere banale, almindelige bivirkninger, er måske dem, der har størst samfundsmæssig betydning. Og det har jo gjort også, at i det her projekt, vi begyndte at fokusere den vej. Det gør det ikke nemmere analysemæssigt, men jeg tror, det gør det vigtigere og mere samfundsrelevant at gøre. Ja. De der almindelige bivirkninger, for eksempel kvalme, det kan jo betyde ret meget for livskvalitet, hvis det er over en lang forløb. Det kan jo betyde, at man ikke har et rigtig godt liv, at man var enten med sine børn og sin familie. Så derfor som patient, så er man meget interesseret i den slags bivirkninger. Og de der meget alvorlige bivirkninger, hvor alternativet det er, at du har det rigtig, rigtig skidt, den kan man godt sådan lukke helt ned for at sige, de andre, det betyder, at jeg har et liv. Ja. Så det der med udgangspunktet i det levede liv og livskvalitet. Ja, det har meget at sige. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt omkring, nu har vi været lidt inde på det her med forskerne ved at have perspektivet med, men jeg tænker også lidt på, hvad er den anden side, hvis vi ikke gør det, kan man sige. Hvad er det så, risikoen er ved det? Og vi kan jo starte med dig, Morten, fordi du... Altså hvis vi ikke har brugerne med... vi risikerer selvfølgelig at fokusere på det forkerte, som vi lige var inde på, men netop igen, som jeg også var inde på tidligere, når vi snakker AI, når vi snakker store mængder data, vi risikerer også, at der skabes en nervøsitet blandt brugere i befolkningen, hvis vi ikke kommunikerer ordentligt, hvis vi ikke sørger for hele tiden at finde ud af, hvad er det, der er vigtigt for patienterne i forhold til datasikkerheden, i forhold til hvem får adgang til data, hvordan får vi gjort det tydeligt, hvad det er for nogle data, man får adgang til, hvis det for eksempel er en kommerciel virksomhed. Vi ved jo lige nu, at der kommer nogle nye dataforordninger, også i EU, hvor at virksomheder skal have lettere adgang til data, og det kan jo være kæmpe fordel for patienterne, altså i forhold til, at der bliver udviklet nye behandlinger, men det kan også skabe en nervøsitet i befolkningen. Og i fremtidige projekter, altså når vi snakker AI, så får vi også mere og mere brug for de data, som patienterne selv opsamler. Det kan være omkring, altså fra wearables og andre steder, hvor patienter opsamler data. Det kan være, at vi gerne vil have viden omkring patienternes indkøbsvaner, og det skal man give samtykke til, at man kan få opsamlet de her data. Og hvis borgerne begynder at miste tilliden til den her udvikling, så vil de ikke levere de her data, og så får vi ikke den gode forskning. Så det er jo det, vi risikerer, hvis vi ikke hele tiden har brugerne med, og finder de her balancer, og finder ud af, hvad er det, der gør brugerne trygge? Hvad er det, der sikrer, at brugerne gerne vil levere deres data? Jamen, hvis vi ikke får det med, så sker det ikke, og så får vi ikke den forskning, som patienter rigtig gerne vil have oftest. Altså, når man har en alvorlig sygdom, så langt de fleste patienter vil rigtig gerne have, at data bliver brugt. Kom nu i gang, brug nu de data, så vi kan få mere viden om nye behandlinger, der kan gøre det lettere at leve med den sygdom, man nu har. Ja, tænk på, vi startede for 3 år siden, godt og vel. Tænk på, hvor meget vores forhold til AI har ændret sig på de 3 år. Det er næsten fra sort til hvid. Og så er jeg kommet i tanke om, at vi jo som patienter har ret stor tillid til Sundhedsministeriet. Det havde vi også i gamle dage til skattevæsenet. Og da de så begyndte at gøre lidt forskellige fejl, så har de meget hurtigt mistet en væsentlig tillid. Og for at få forskning og for at få det fremad, hvis det samme ville ske i sundhedsvæsenet, så ville vi godt nok være på den. Ja, og jeg tænker på, at vi har jo gennem århundreder lavet rigtig, rigtig god forskning uden patientinddragelse, og som har skabt det sundhedsvæsen, vi har i dag, og det gode sundhed, vi har. Men jeg vil også sige, at vi kan hurtigt nævne nogle situationer, hvor der var en udfordring, at vi ikke har haft borgerne tættere på forskning. Og det seneste 10 år med HPV-vaccinen, med vanddrivende medicin, smertestillende tramadol og nu senest coronavaccinen. Der har været en kommunikationsudfordring mellem dem, der har produceret forskning, produceret resultater, og dem, der skal modtage resultaterne og tolke de her med forsider på forskellige tabloidaviser og sådan noget, som har skabt et dårligere sundhed, fordi man har skabt noget frygt for medicin derude, uden at det, ud fra min mening, har været nødvendigt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig bare lige et afsluttende, spørgsmål, eller sådan i forhold til, hvor den her viden, vi har fået til færre, er det... hvor bærer det os hen af nu? Du har lidt været inde på det, Esben, i forhold til, men er der nogle sådan konkrete ting,
i værk, hvor I kan bruge noget af det, I har lært? Har du nogle steder, hvor du kan bære det ind, den erfaring, du har fået, eller hvordan ser det ud fra hver jeres stole? Ja, jeg kan da godt sige at nu begynder man jo at se på personlig medicin, så noget af det arbejde, det fortsætter, man skal lave noget kodex, Ja. det kunne være en. I andre sammenhæng, når man er i dialoger som medlem af en patientforening, så den erfaring, det gør, at man sådan går lidt hårdere til biddet, når man er i dialog. Ja. Og der er det så vigtigt som patientrepræsentant at sætte sig ned og lære at lytte, inden man siger noget. Jo. Ja. Så Men du har det lærer man Yes. af sådan noget. smadret godt. Ja, altså som jeg nævnte tidligere også, det bliver brugt i kommende projekter, og det er sådan ringe i vandet det her, det smitter jo til andre forskere og så videre. Også den her tværfaglighed, at jeg som arbejder inden for sundhed, nu har jeg meget tæt relation til dem, der arbejder inden for data science, dem, der arbejder inden for etik, hvor vi så også bruger de samme værktøj, som vi har lært her. Så det er sådan en rigtig god historie, som er meget svært at være uenig i, og som giver noget ekstra motivation til de projekter, man udfører. Så Jamen, og jeg tror, det her med, at det er det, vi skal inddrage brugerne. Det er rigtigt, som Esben siger. Det er svært at være uenig i, men der er nok også mange, der har det ligesom Esben fra starten, at det er noget, vi skal gøre, fordi det gør man. Fordi det er rigtigt at gøre, men jeg er sådan set ikke sikker på, at jeg får noget ud af det. Så jeg håber jo, at lige præcis Esben står her i dag, men også andre forskere, der har været med i de her processer, vil virkelig også tale med kollegaer og brede budskabet, fordi det, jeg håber jo, det er jo, at i fremtiden, når der kommer når der bliver søgt forskningsmidler, når der bliver søgt i fondene, at det ikke bliver dagen før ansøgningsfristen, at man lige skal huske at have nogle patienter med ind i den her ansøgning, men man faktisk tager dialogen fra starten, at man prøver at tage dialogen blandt andet med National Center for Brugersamarbejde omkring, hvad er det, vi kan få ud af det her, og hvordan skal vi gøre det, hvad skal der til? Fordi så tror jeg virkelig, at alle vil få den samme aha-oplevelse i forhold til, hvis man ikke allerede har det, at det her, det flytter faktisk noget, og det er så nødvendigt, hvis det er sådan, at vi skal sikre de gode løsninger i fremtiden, at vi har brugerne med. Esben? En lille kommentar, at vi bliver nødt til at opfordre de fonde, der giver midler og kræver patientinddragelse, til måske at bidrage til, at man kan få patientinddragelsen, inden man søger. Ja. Altså, så det ikke bliver sidste om aftenen, så skriver man et eller andet om patientinddragelse. Ikke? Ja. Og det tror jeg, at danske patienter godt kunne presse på. Ja. Jeg vil også gøre det. Men... Ja, men det vil vi også gøre. Tusind tak til jer alle tre for at dele jeres perspektiver og erfaringer omkring det her projekt og den læring, vi alle sammen har fået med os. Vi skal til at runde af herindefra nu, men hvis I har fået lyst til at læse mere ned i evalueringen eller om projektet FAIR, så kommer det til at ligge på vores hjemmeside i overmorgen den 26. marts. Og hvis man tilmelder sig nyhedsbrevet, så får man sådan en hel pakke med alt, hvad man kan have lyst til at dykke mere ned i. Og I er også meget velkomne til at kontakte vores projektledere, Annemette eller Tine, hvis I har yderligere spørgsmål. Og også hvis I har brug for noget sparring omkring det her med, eksempelvis hvordan involverer vi brugerne i det projekt, vi står overfor nu her, så vil vi også meget gerne give råd og sparring. Tusind tak for nu, og tak for at se med.